Bunker kon nu her, Dodger. Ja, gør det, gør det. En UG, tæt kon. Ja, nader ham. Tæt kon. Bare skal lade ned i den, eller nej? AK. Jeg nader ned, jeg nader ned. Jeg giver dig med molo-massen. Ser ikke noget. En opkom, helt op, helt op. Pas på A nu, Lund. Ja, vær klar. En mere kon. To mere. Fire år, så er jeg fuldstændig nu. Nej, en mere kon, en mere kon. Jeg har jungle. Lyd. Jeg spiller bait. Og den anden er A i gang. A i gang, A i gang. Kan vi double pick A i gang, Madsen også? Jo, pikker her. 3, 2, 1 nu. Jeg har Vi sidder bare oppe under sæd. Ja, ja. Lad os søge her om lidt. Nice! Sygt. Nice. Hvorfor er han klar på mig? Det var bare...